Ja, han sætter barn lavt, og forventningerne lavt. Jakob Poulsen, et mål for hver. Kun Isak Jensen lavede to senest mod Hvidovre. Lad os se kampen sat i gang i det her herlige solskin. Og det med Viborg i fremfærd fra start. Serginho ind og udfordrer. Glimrende indlæg. Alben Tosa forsvarer rummet foran Nathan Trott. Og så er vi i gang. Jeg må virkelig sige, at det udviklingspotentiale, han har været igennem Sønderborg. Gundelund med en flad bold ind i feltet, og der var Anders K. Jacobsen for første gang. Det kunne også være en gameplan, for eksempel. Det her med, mens han er i... Godt spillet. Plads til Serginho. Der finder Bunde. Bunde, som har så fine teknik. Ja, for bør præstere en bedre afslutning. Og Gundelund helt tilbage til Nathan Trott. Det er en farlig bold. Jubata kommer afsted. Fremlægning fra Trott. En fantastisk afslutning. Og lige så god redning fra Mantel. Fra den ene ende til den anden. Lynhurtigt. Klasse redning af Mantel. Kort taget den her gang. Det er skidt af Isak Jensen. Det åbner en mulighed, for det er faktisk en 4-3 situation. Gundelund afsted. Jubata herude. Det er den helt rigtige mand at få afsted. Lynhurtigt Jubata. Mantel. Værfer den til hjørne. Der var Vejles omstillinger, men sikke gave fra Viborg med det her suskede hjørnspark. Jovada øser den ind over bagerst, hvor der er ganske frit spil, og så er der en mulighed til Vejle. En kæmpe en af slagsen. Provstgaard, der fik hovedet på. Dementa får forlænget. Isak Jensen er sted. Ikke offside. Velkoffen er tilbage. Isak Jensen. Uha! Og den bliver strejfet af Velkoff og rammer stolpen. Den var før, så det er ikke decideret 2-9'er, men vi vil gerne beholde AK inde på, inde på banen også, for håbentlig så kan vi lave en enkelt pind. Så. Tak. Jovada kommer afsted, Jovada! Og Onuka er millimeter fra at kunne følge op ved bagerste stolpe. Den anden indskifter er trukket ud for at tage. Godt lagt af fra Hembom til Nico Mandel. Sætter hurtigt i gang. Nu er næsten 3-4 igen. Ja, Vejle er kommet sent tilbage her. Vestergaard, Abubakari kommer her og scorer for Viborg. Vejle taget på sengen. Og indskiftet Malik Abubakari scorer et meget, meget vigtigt mål. Hvis man ser her, helt perfekt timing. Kommer ind med et lille chip her. Malik Abubakari. Første mål i Superligaen. Første mål for Viborg er Malik Abubakari, og hvilke indskiftninger af Jakob Poulsen. Præcis. Succesfuldt og direkte effekt. Her går her Elvius. Vi er godt i gang med det sidste minut. Indlæg ind mod Alben Tosa. Onuka, så er det Kirkgaard, der kan komme ind og afslut. Kirkgaard! Vanvittigt øjeblik i Vejle. Christian Kirkegaard udligner. Afslutning, det er det her. Bare roen. Og den er der ikke meget at gøre ved for Nico Mandel. Og spillet er sat. Stadigvæk være med om overlevelsen. Der er ikke mere. Det slutter uforløst i en højspændt og meget, meget nervøs affære her i Vejle. 1-1 på Christian Kirkegaards flotte sene udligning efter indskiftet. Abubakari havde bragt Viborg foran med sit første Viborg-mål.